Yes, me... Ja, jeg står her med ismanden fra Knallert. Hjemmeis. Yes, me. Hjemmeis. Yes, me. Eller går hjemmeis. Ikke han, hjemmeis. Yes, me. Yes, me. Vi skal have en yes, me. Yeah. Alle sammen her. Og han har jo her hans Knallert scooter. Og alle arbejdere, de skal have en yes, me. Det hedder det i Thailand. Så derfor siger vi... Og du har is hjemme, Bjarne. Hvor med en dang med på. Dang med på. Har hun til at sælge mig is til 20 batter? De plejer jo kun at koste 10. Den går ikke. Og du er ellers sip. Du er ellers sip. 10 bat hjemmeis. Yes, me. Sip bat. Sip bat. Hjemmeis. Hjemme. Yes, sådan. 10 bat hjemmeis til hele gruppen. Går du, når jeg er med, eller er mange kamp? Ja, det er sådan. Ja, det er sådan. Det er... Ja, det er sådan. Yes, man. Wow, det er jo coconut. Ja. Is fra hjemmeis. Yes, me. Yes, me. Yes, Udon Thani. Udon Thani. Hey, Thailand. Okay. Kom kun mig, kap. Kom kun, kap. Var det kap. Kom kun, kap. En lille update her fra Yes, me. Udon Thani i Thailand. Ind under paraplyen, hvor solen ikke kan nå helt ind. Ellers var det jo hammerne varmt. Vi kunne lige hurtigt tage en vejrudsigt. Og jeg kan kun sige Yes, me på hele planen derop. Altså, kun sol, ikke en sky. Yes, me. Yes, yes me. Me. Og yes, me. Yes, me. Sådan. Vi ses fra Udon Thani på gensyn.